kiss for you. Emil, hvad laver du? Er du direkte sindssyg? Mikkel, jeg skal hoppe fra 1000 meter, Weben. Ja, det kan jeg godt se, Emil, men der er aldrig nogen, der ligesom har klaret den, vel? Jo. Nej. Jo. Nej. Og så skal jeg hoppe ned i det store svømmebassin, Mikkel, og så klarer jeg den. Emil, du er direkte sindssyg. Okay, fint nok. Okay, så hop, Emil. Ej, Mikkel? Ja? Jeg kom til at sætte vippen forkert. Jamen, du kan stadig godt gøre det, Emil. Jeg skal være overvind. Et af de der... Okay, Mikkel, jeg gør det. Ja, har du sat vippen over hullet? Mikkel, jeg gør det! Ej, okay, jeg bare nok ikke grine, fordi du, Emil lige døde der, men... Mikkel, grin, du lige der, var? Hej Emil. Det er alle mine fisk. Hvad sker der for, at du har så mange fisk på dig? Jeg var ude af fisk tidligere i dag, så det synes jeg lige, jeg... Ja. Ja, se, du klarer den jo ikke, Emil. Men altså... Svøm, fisk, svøm! Ja, og... Wow, der er mange fisk, Emil. Der er slet ikke plads til dem i det lille hul der. Hallo? Okay. Ja. Så det er jo meget godt. Emil, har du... Hvad laver du? Jeg kan en high five. Emil, har du set alle solsikkerne? Men lige en halv. De har alle sammen stået og set på, mens jeg hoppede. Emil, de kigger jo ikke på dig. Det gør de, at de kigger den der vej. Emil, den blomst. De kan ikke kigge. Det er bare sådan... Ja, okay. Nå, Emil, vi skal jo noget specielt i dag. Vi skal faktisk kigge på de to kister, der er herover. Og jeg tager den her kiste. Og den her kiste, fordi der er den der troldemandshat. Du er rigtig troldemennesker. Prøv at se dig, Emil. Hvorfor griner du? Det er bare den der høje hat der. Jeg har sådan en rigtig troldemandshat på. Ja, Mikkel. Gok. Au. Gok. Okay, Emil, vi skal simpelthen åbne vores lockeblocks. Emil, du har lock... Okay, dem har du taget. Super. De her lockeblocks her, de skulle indeholde noget af det mest avancerede Minecraft, der findes. Så hvis vi prøver at åbne den her, der er bare en masse kage. Her, Mikkel. Hvad så? Nej. Okay. Ja. Lad os prøve at åbne endnu en. Sådan der, hvad indeholdt den? En Nether Star. Okay, det. Så indtil videre ikke noget særligt. Oh. Vent, hvad? Prøv at se, hvor meget liv jeg fik der. Prøv at se, hvordan jeg ser ud. Da. Du skal ikke slå mig, Emil. Hvad er det? Og så et lyn, eller hvad? Nej, nå. Okay, bare en bunk svampe. Bare en bunk svampe. Åh, hvad en giga. Det er det. Dræber den alle dyrene? Okay, den skal vi ikke i nærheden af. Men Emil, jeg har fået noget, som du vil fortryde, når det er, du ser det. Men jeg vil ikke vise dig det. Emil, er du ikke gået i kamp mod den? Emil, du dør det der. Emil, du dør seriøst af det der. Emil, du tager den herhen. Hvad laver du? Emil, du skal ikke tage den herhen. Emil. Ikke løb efter mig. Emil, ikke løb efter mig. Hallo? Ikke løb efter mig. Nej, ikke løb efter mig. Okay, jeg åbner lige en lockbox, så jeg får en bue. Det gjorde jeg ikke. Okay, Emil. Vi skal væk. Hvad gør jeg, Emil? Hvad? Nu er det ude med os, Emil. Nej, Emil. Emil. Emil, hvis vi får udtaget den her hen. Okay, har du gjort sådan, så vi beholder vores ting? Nej, det burde vi egentlig lige gøre. Ja, kan du lige gøre det hurtigt? Kan du lige gøre det hurtigt? Ej, jeg åbnede også lige en wither. Nej, der er to withers. Okay, vi skal samle dem, Emil. Okay. Hov, jeg skal lige hurtigt se, hvorhen mine ting er. Nej, døde du? Med alle dine ting? Der. Ja. Hvorfor får jeg kun kager? Oh, Emil! Jeg åbnede lige et helt hus, eller sådan et boss tower. Oh my god! Der er diamanter for alle pengene heroppe. Emil, det er mit hus, det her. Du må ikke komme op.
Pågæt, hvor jeg er på vej hen. Sådan der. Det er mit, det her, Emil. Ah! Det gjorde du ikke, Emil. Nej. Det er mit. Nej. Okay, jeg fik 2 diamantblocks, men det var ingenting i forhold til, hvad der var. Du skal tilbede mig. Hey, du der. Sådan der. Jeg, guden af Lucky Block-verdenen, forbyder Mikkel at åbne flere. Hvad sker der her, Emil? Hej. Har du gjort sådan, så vi beholder vores ting? Ja. Kan du se mig? Jamen, så smider jeg også min. Nej, vi skal ikke smide dem. Emil, jeg mener, vi skal ikke smide dem. Oj, hvad var det? Au, what? Jeg Emil? Jeg kan kun løbe en lille smule hurtigt. Er du klar til at se? Kan du se på mig herovre? Derovre er du. Jeg dør nu. Dør du? Okay. Jeg dræber lige den wither her. Jeg prøver på at dræbe den. Så der, jeg dræbte den. Jeg dræbte witheren. Yes. Okay, sådan der. Emil, jeg er på vej hen til dig. Held og lykke, Mikkel. Nej, jeg dræber bare lige witheren. Nej, jeg kunne ikke. Det er så svært med de her leggings. Jeg dør nu. Jeg dør nu. Okay, det, jeg skal nok ikke gå i kamp mod den. Så der, jeg hopper bare her. Wow. Døde den ikke engang, den der? Hvad sker der lige? De er for sindssyge, de dyr her. Det er løgn. Hvad er løgn? Ej, jeg har nu fået den lykse der. Emil, du må ikke dræbe mig, mand. Emil. Det er den treøjede enhjørningehammer. Ej! Du skal ikke dræbe mig. Nå, fint. Så må du se, om du kan fange mig i... Nej, det er lige meget. Vi skal bare have åbnet de her lockerblocks her, så skal... Og det var det samme som før. Nej, vi skal have åbnet de her lockerblocks, og så skal vi kæmpe mod hinanden til sidst. Om hvem der bliver... Og hvem der bliver Lucky Block mesteren i dag. Og I, altså, I må meget gerne hoppe ned og smide et like. Det vil virkelig betyde meget for os. Ikke også, Emil? Mm. Lad os se, om vi kan ramme 1000 likes. Altså, det kunne da være ret nice. Ikke også? Hvad fik jeg der? Hvad var det, jeg fik der? Nej, jeg opdagede det ikke. Okay, kom så. Åh nej. Hvad var det? Så du det, Emil? Nej. Det, væk med dig. Du skal ikke gøre sådan noget mod Mikkel. Nej, væk med dig. Væk med dig, din... Ej, se, hvor stort den svær det er. What? Dang, det er vildt, det der. Slå mig, Mikkel, med din hånd. Hvad? Og slå mig med din hånd. Ja, hvad så? No knockback. Au! De der bukser der, jeg har på. Nå, prøv at se de bukser, jeg har på nu. Er du klar? Hvad laver du, Emil? Prøv at se den her skovl. Er det en skovl, det der? Er det ikke en hammer eller sådan noget? Oj, no way, jeg har fået en raygun. Emil, farvel. What? Ej. Emil, prøv at skyde den herhen. Au. Jeg kom til at skyde mig selv. Og det var ikke med vilje, det der. Upsie dasse. Nå, lad os se, hvad vi ellers har her. Oj, hvad er det? Okay, det er en ting, der ikke er i nu. Okay, lad os prøve videre. Nej. Den overlevede jeg, Emil. Kan du komme og hjælpe mig ud? Hvorhen er du? Jeg er fanget herover. Tror du, jeg vil hjælpe dig ud?
Ej, okay, jeg gør det bare selv. Så. Sådan der. Åh, en hakke, du har fået dig der. Hvad sker der for det? Det er ikke særlig sjovt, Emil. Åh, det er så sjovt ud i det der. Ja, jeg blev da stegt levende der. Ja, det gjorde du. Hvorfor skal jeg hele tiden få sådan nogen der? Jeg har fået sådan en der. Ja, jeg har fået en. Ej, hvad er det? Emil. Hvad? Jeg har fået sådan en. Du kan bare. Ej, en karambit. Yes, sir. Du kan bare komme her, Emil. Lalalala. Lalalala. Så det. Ej, jeg skal nok. Emil. Jeg dør. Jeg er død. What? Jeg overlevede. Overlevede du? Sindssygt. Okay, da vi skal. Ej, der fik jeg endnu en atombombe. Det bliver en farlig krig, det her, kan jeg godt mærke. Ja, jeg kan godt mærke, at jeg kommer til at dø endnu, Mikkel. Hvorfor det? Fordi du har så mange atombomber. Ej, hvad fik jeg der? Hvad fik jeg der? Diamond Big Sword. Okay. Hej. Nej, nej. Fint nok, Emil. Ej, Mikkel, det var gas, du. Så der, Emil. Jeg ved godt, kampen ikke er begyndt endnu, men du startede den selv. Nej, du skal ikke grine. Okay, jeg skal ikke skyde mere med den her, det kan jeg godt se. Det fungerer ikke særlig godt for mig. Nu hopper jeg herude, Emil, for mig selv, og så åbner jeg min herude, okay? Mikkel? Ja? Det er fordi, ikke noget. Der er sådan en lille, der. Wow. Den er sindssygt, den der. Yes, og så væk med dig. Emil. Hvad så, mester? Det er bare den her lille ting her. Og jeg har to liv tilbage. Der døde jeg. Jeg døde seriøst. Jeg døde af sådan en lille bitte ting. Det var da ærgerligt, var Mikkel. Jeg har 3 atombomber nu. 4 atombomber. Hvad? Det er en farlig kamp. Ja, hvad er det der? Okay. Oh my god. Oh my god. Hvad så, Emil? Jeg siger bare farvel, Mikkel. Hvorfor det? Din kamp er forbi. Er min kamp forbi? Ja. Nej. Hvorfor? Hvor er han? Nej. Hvad skete der? Og jeg overlevede. Jeg blev bare teleporteret under jorden et eller andet random sted, og så var jeg i gang med at dø. Og så havde jeg tilfældigvis nogle enderpearls på mig. Og så overlevede jeg bare. Men hey, jeg spottede lige ved sådan en village. Cool. Men jeg tror, jeg er ret langt. Prøv, Emil. Tak, Mikkel. Jeg skulle lige til at sige, jeg tror, jeg er ret langt væk, men så døde jeg, og så spottede jeg her igen. Så, det var jo ikke så godt. Emil, jeg er klar til kamp. Er du også det? Jeg har 30 af dem her tilbage, Mikkel. Jamen, det har jeg også, men altså. Jeg synes bare, vi skal gå i gang. Så du, jeg lige smed dem. Okay. Okay, er du klar, Mikkel? Ja, og jeg synes, at vi skal lave en regel. Ikke nogen atombomber, okay? Okay. Super. Er du klar? Jeg er klar. Okay. Jeg skal lige hurtigt bruge et ret sindssygt trick på dig, okay? 3, 2, 1, der! Mikkel? Jeg har faktisk en hammergod elixir til dig. Og det er fordi, jeg lige har taget en, og så synes jeg, det skal være fair. Nå, okay, tak. Du skal bare lige se den først, okay? Og så skal du bare lige give den til mig igen. Må jeg prøve at se den igen, Mikkel? Ja, jeg skal bare lige. Jeg har. Hov. Mikkel! Jeg vandt!
Men jeg har en til dig her. Har du en til mig der? Bare det jeg vil. Hvorfor står jeg i luften lige nu? Hvorfor står jeg i luften lige nu? Har du drukket den? Ja, nej, ikke den der anden en der. Ah, okay. Nå, den der. Ja, okay. Ja, jeg har. Hvad laver du? Farvel, Emil. Au. Er du klar, Emil? Woohoo! Sådan der, okay Emil. Jeg ved ikke, hvem af os, der vandt. Jeg synes, at jeg der ser med. I skal skrive ned i kommentarfeltet, hvem der vandt. Ikke også, Emil? Okay, bare. Og så kan I skrive ned i kommentarfeltet. Ja, okay, skriv, hvem er mig og Mikkel, der vandt. Ja, lige præcis. Oh, okay, jeg døde selv der. Nå, du sprang dig selv. Ah, okay. Okay, ja, i hvert fald så husk at smide like på den her video, og så husk at subscribe til vores kanal. Ikke også, Emil? Mikkel, jeg har en gave til dig. Har du en gave til mig? Ej, tak. Prøv at se alle de sindssyge våben. Det er ret sindssygt. Tak. Men i hvert fald, så husk at subscribe til vores kanal. Hvis du gør det, så har du mulighed for at komme op på skærmen ligesom den her person her. Og ja, det eneste du skal gøre for at subscribe, det er at trykke på den der røde abonner-knap. Og på klokken. Ej, du blev lige dræbt. Ej, men ja, og ellers så kan du også bare trykke lige her for at subscribe. Og så kan du trykke lige her for at se en af vores andre videoer, som vi bestemt synes du skal se. Så klik lige der for at se den. Og så ja, så husk at være god med den. Der skal være plads til alle. Vi ses i vores næste video. Hej hej. Hej hej.